Mit ønske er at skabe plads i København. Plads til at skabe og til at være. Vi er rigtig mange mennesker om pladsen her i byen. Lad os bruge den, der allerede er. Lad os åbne legepladsen og fodboldbanen på skolen i weekenden og ferierne. Lad os bruge byens rum, også mens byen udvikler sig. Jeg vil gerne nedbryde kasser og give alle københavnere medborgerskab. Det er ikke borgerens opgave at gætte, hvilke rettigheder vi har. Der skal være en dør til kommunen, så vi kan få hjælpen, når vi ikke ved, hvor vi skal gå hen. Alle kan føle sig sårbare. Det er en del af livet, og det skal der være plads til. Jeg vil give stemme til dem, der ikke selv råber op. Børn, ledige, små iværksættere, udenlandske medarbejdere og familier i alle regnbuens farver. Jeg vil arbejde for, at vi alle sammen får plads til at realisere vores drømme. Jeg hedder Henriette. Jeg stiller op til kommunalvalget i København. Husk at bruge din stemme den 19. november.